Så er jeg her, og jeg har taget en indflyttergave med til din nye lejlighed. Nej, et toiletbræt. Det havde jeg ikke forventet overhovedet. Mhm, og det med soft close. Wow. Og jeg har taget mit værktøj med, som du sagde, jeg skulle. Vi skal bare renovere lejlighed i dag, vi skal. Hvorfor har du taget en vinoptrækker med? Er det ikke en svensk nøgle? Hvad er en svensk nøgle? Ah, yeah. Max, det er så lidt underligt, at jeg skal have mit eget drikkelse med, når jeg er på besøg her. Altså, der er jo ikke så meget at lave, men vi kan slippe væggene i soveværelset, hvis det er. Ja, Max. Fedt. Hvad skal jeg så lave imens? Overvej lige, hvor mange penge du sparer på håndværker, Max, ved at kun at skulle betale mig. Men skal jeg betale dig? Ja. Er du klar over, hvor dyrt det der toiletbræt var? Men jeg har ikke nogen penge. Ad! Der ligger et mega gammelt og klamt papir her. Som er et skattekort til en hemmelig dyr skat. Hvad? Hvor skal jeg smide det ud henne? Vent, hvad? Skal det bare i plastik, eller hvad? Vent, Morten, vent. Hvad er der? Må jeg ikke se det papir der, Morten? Ja, der står alligevel ikke noget spændende. Der står der en skjult skat her i byen på 10 millioner kroner lidt vejen derhen. Det ligner noget skov, det her. Ej, Max, jeg gider ikke ud i en skov. Der er bier alt muligt. Ifølge kortet, så skal vi bare gå den her vej, så kommer skatten. Max, det ser jo helt umuligt ud, det der. Altså, vi finder jo aldrig den her skat herude. Tror du overhovedet, den er der? Der er sikkert et jordjern, der har spist alle pengene. Jeg tror, den er her. Hvad får du til at tro det? Der er en skattekiste fyldt med penge. Ja, men er vi overhovedet sikre på, at det er den? Åh, hvor vildt, jeg har fundet skjult skat, Morten. Overvej lige, hvor rig jeg er nu. Åh, hvad mand? Der ligger sådan cirka 10 millioner her. Ved du overhovedet, hvad du skal bruge alle de penge på? Morten, vær lige en skat og skaff mig en latte, tak. Men du drikker jo ikke engang kaffe. Du har ret. Det er ikke dyrt nok. Jeg skal have et hus. Hvad? Vi har lige slippet din lejlighed og alt muligt. Du har ret. Jeg tror, jeg giver lejligheden til kommunen, så kan de bruge den til offentlig toilet eller et eller andet. Max, det er så ikke særlig godt for miljøet, at du køber så mange ligegyldige ting og putter det i plastikposer. Nok sniksnak om alt muligt kedeligt. Jeg skal have et mega dyrt ur nu. Jeg synes altså, det er meget voldsomt at købe et ur til 100.000, Max. Men hvad? Var det på tilbud? Ved du overhovedet, hvad det er for et ur, du har købt? Et guldur med 12 tal. Det er ikke bare et ur, det er et... Whatever, Morten. Oh my god. Nu går jeg hen og køber en båd. En båd? Duer ikke, duer ikke, duer ikke, duer ikke. Morten, hvorfor er de så små? De ser mega fattige ud. Max, det er jo en lystbådhavn. Det er ikke ligefrem, fordi det vælter ind med krydstogte eller... Morten, det er også lige meget, ved du hvad, nu keder jeg mig, og det er mit liv for kort til. Morten, tror du, den her farve vil klæde mig? Er det her mandetoilettet er? Har du givet din lejlighed væk i dag? Det kan jeg ikke huske. Det er 2 timer siden. Jeg finder bare selv derude. Overvej, hvor grimt den her. Det er en Lamborghini. Sådan en koster 3 millioner. Man kan selvfølgelig altid male den. Fedt toiletbræt.